komme op i slåsstedet? Er det noget med en t-shirt? Skinshop, hvis t-shirt der. Må jeg lige se, hvad for en t-shirt det er? Skal vi ikke bare aftale, at... det ved jeg ikke, om jeg er fornuftigt, det her gang. Okay, hvad hedder det? Vil I ikke love mig en ting? Vi skærer den over i 2, og så får I en halv t-shirt hver. Okay? Det er det, vi gør. Kom. Vi fortsætter.